piano เวลาสักวิเฮลมินไหมเปียทัวร์เฮียเดย์สีมังไหมโอเคยัยเปล่าเสร็จนะโอ้ยเปล่าWe go in. Oh. We inside here. Hi, Min Man. They come here, Min Man. You see, the Hmong man's got. A pool side. Hej alle sammen. Hej skat. Om 3 minutter. Så kan man så udbygge det. Det er alarm for tippet. Hold on up. You see her planner. Hold on. Min man. It's only the color. Card or cash? Det, men den kan jo samle, den kan sous-vide, den kan røre din bernese, den kan lave din risotto. Altså... Det er jo mange. Ja. Der ved jeg ikke, hvordan vi konkurrerer med. Men Matas vejledende udsatspris, det er 229. Det er master. Ah, Chris. Det her. Det er mange. Det er kakao, jeg tror. Ej, pancakes, skat. Nej, så har jeg kun om julen. Det er mange mennesker. Det her er to blade. Det er mange chokolade.
Oh, det er meget flot. Jo, det er fantastisk her. Ja. Okay. Har du lavet din selv? Alt det her? Ja. Hold da, okay. Ej, det er meget flot. Ah, her. Der er mange forskellige folk her. Fra Italy. Okay. Ah, det er tyske. Hvor det kommer fra? Bornholm. Bornholm? Okay. Det er flot. Havtøren er slush. Der er steak and sushi. Det er flot flower, skal jeg. Hold du op. Ja, ja. Hvad er det, skal jeg? Et orangeri. Jo, okay. Okay, her. Ja. Det er meget flot, skal jeg. Det er meget flot. Det er meget god farver. Men det oh, du er. Det er meget god farver der. Det er flot, der skal. Det er meget flot her.
Deutschland doch haben. Sieh nur. Sieh hier. Dann der. Was doch dann hier. Die haben manchmal forskelige Lampe. Det er sådan. Okay, det er meget flot. Kan du se det her? Min mand, han giver på det her. Sko og så her. Nå. Så. Det er meget natur her. Det her er reelt svampe, kan du se. Og så der. Og så her. Den her min mand. Det her vindue her. Vi har det samme gin and tonic her. Det er mange forskellige gin and tonic her. Tusind tak for gin and tonic.